Første historie, der handler om spejlet og stumperne. Se så, nu begynder vi. Når vi er ved enden af historien, ved vi mere, end vi nu ved. For der var en ond trold. Det var en af de aller værste. Det var djævlen. En dag var han i et rigtig godt humør. Til han havde gjort et spejl, der havde den egenskab, at alt godt og smukt, som spejlede sig deri, svandt der sammen til næsten ingenting. Men hvad der ikke duede og tog sig ilde ud, det trådte ret frem og blev endnu værre. De dejligste landskaber så ud deri som kogt spinat, og de bedste mennesker blev ægle eller stod på hovedet uden mave. Ansigterne blev så fordrejet, at de ikke var til at kende. Og havde man en fregne, så kunne man være vis på, at dem løb ud over næse og mund. Det var udmærket morsomt, sagde djævlen. Gik der nu en god from tanke gennem et menneske, da kom der et grin i spejlet. Så trolddjævlen måtte le af sin kunstige opfindelse. Alle de, som gik i troldskole, for han holdt troldskole, de fortalte rundt om, at der var sket et mirakel. Nu kunne man først se, mente de, hvorledes verden og menneskene rigtig så ud. De løb omkring med spejlet, og til sidst var der ikke et land eller et menneske, uden at det havde været fordrejet deri. Nu ville de også flyve op mod himlen selv, for at gøre nar af englene og vor herre. Jo højere de fløj med spejlet, det stærkere grinede det. De kunne næppe holde fast på det. Højere og højere fløj de, nærmere Gud og englene. Der sidrede spejlet så frygteligt i sit grin, at det for dem ud af hænderne, og styrtede ned mod jorden, hvor det gik i hundrede, millioner, billioner og endnu flere stykker. Og da just gjorde det mig en større ulykke end før. Til nogle stykker var knap så store som et sandkorn, og disse fløj rundt om i den hvide verden. Og hvor de kom folk i øjnene, der blev de siddende. Og da så de mennesker alting forkert, eller havde kun øjne for, hvad der var galt ved en ting. Til hvert lille spejlgran havde beholdt samme kræfter, som det hele spejl havde. Nogle mennesker fik end også et lille spejlstum ind i hjertet. Og så var det ganske grueligt. Det hjerte blev ligesom en klump is. Nogle spejlstykker var så store, at de blev brugt til rudeglas. Men gennem den rude var det ikke værd at se sine venner. Andre stykker kom i briller. Og så gik det dårligt, når folk tog de briller på, for at se og være retfærdige. Den onde lo, så hans mave revnede, og det kildede ham så dejligt. Men ude fløj endnu små glasstumper om i luften. Nu skal vi høre. Anden historie. En lille dreng og en lille pige. Inde i den store by, hvor der er så mange huse og mennesker, så der ikke bliver plads nok til, at alle folk kan få en lille have, og hvor derfor de fleste må lade sig nøje med blomster i urtepotter. Der var dog to fattige børn, som havde en have noget større end en urtepotte. De var ikke bror og søster, men de holdt lige så meget af hinanden, som om de var det. Forældrene boede lige op til hinanden. De boede på to tagkamre, der hvor taget fra det ene nabohus støtte op til det andet, og vandranden gik langs med tagskæggene. Der vendte fra hvert hus et lille vindue ud.
Man behøvede kun at skræve over randen, så kunne man komme fra det ene vindue til det andet. Forældrene havde udenfor hver en stor trækasse, og i den voksede køkkenurter, som de brugte, og et lille rosentræ. Der var et i hver kasse. Det voksede så velsignet. Nu fandt forældrene på at stille kasserne således tværs over randen, at de næsten nåede fra det ene vindue til det andet, og så ganske livagtigt ud som to blomstervolde. Ærterankerne hang ned over kasserne, og rosentræerne skød lange grene, snoede sig om vinduerne, bøjede sig mod hinanden. Det var næsten som en æresport af grønt og af blomster. Da kasserne var meget høje, og børnene vidste, at de ikke måtte krybe op, så fik de tit lov til hver at stige ud til hinanden, sidde på deres små skamler under roserne, og der legede de nu så prægtigt. Om vinteren var jo den fornøjelse forbi. Vinduerne var tit ganske tilfrostne, men så varmede de kobberskillinger på kakkelovnen, lagde den hede skilling på den frosne rude, og så blev der et dejligt kikhul. Så rundt, så rundt. Bagved tittede et velsignet mildt øje, et fra hvert vindue. Det var den lille dreng og den lille pige. Han hed Kai, og hun hed Gerda. Om sommeren kunne de i et spring komme til hinanden. Om vinteren måtte de først de mange trapper ned og de mange trapper op. Ude føg sneen. Det er de hvide bier, som sværmer, sagde den gamle bedstemor. Har de også en bidronning? Spurgte den lille dreng, for han vidste, at imellem de virkelige bier er der sådan en. Det har de, sagde bedstemoren. Hun flyver der, hvor de sværmer tættest. Hun er størst af dem alle, og aldrig bliver hun stille på jorden. Hun flyver op igen i den sorte sky. Mange en vinternat flyver hun gennem byens gader og kigger ind af vinduerne. Og der fryser de så underligt, ligesom af blomster. Ja, det har jeg set, sagde begge børnene, og så vidste de, at det var sandt. Kan snedronningen komme herind? Spurgte den lille pige. Lad hende kun komme, sagde drengen. Så sætter jeg hende på den varme kakkelovn, og så smelter hun. Men bedstemoren glattede hans hår og fortalte andre historier. Om aftenen, da den lille Kai var hjemme og halvt afklædt, kryb han op på stolen ved vinduet og tittede ud af det lille hul. Et par snefnug faldt derude. Og en af disse, den allerstørste, blev liggende på kanten af den ene blomsterkasse. Snefnugget voksede mere og mere. Den blev til sidst til et helt fruentimmer, klædt i de fineste hvide flor, der var som sammensat af millioner stjerneagtige fnug. Hun var så smuk og fin, men af is. Den blændende, blinkende is. Dog var hun levende. Øjnene stirrede som to klare stjerner, men der var ingen ro eller hvile i dem. Hun nikkede til vinduet og vinkede med hånden. Den lille dreng blev forskrækket og sprang ned af stolen. Der var det, som der udenfor fløj en stor fugl forbi vinduet. Næste dag blev det klar frost. Og så kom foråret. Solen skinnede. Det grønne pippede frem. Svalerne byggede rede, vinduerne kom op. Og de små børn sad igen i deres lille have højt oppe i tagranden over alle etagerne. Roserne blomstrede den sommer så mageløst. Den lille pige havde lært en salme, og i den stod der om roser, og ved de roser tænkte hun på sine egne.
og hun sang den for den lille dreng, og han sang den med. Roserne vokse i dale, der får vi barn Jesus i tale. Og de små holdt hinanden i hænderne, kyssede roserne og så ind i Guds klare solsken og talte til det, som om Jesus barnet var der. Hvor det var dejlige sommerdage, hvor det var velsignet at være ude ved de friske rosentræer, der aldrig synes at holde op med at blomstre. Kai og Gerda sad og så i billedbogen med dyr og fugle. Der var det, klokken slog akkurat 5 på det store kirketårn, at Kai sagde, "Au, det stak mig i hjertet, og nu fik jeg noget ind i øjet." Den lille pige tog ham om halsen. Han plirrede med øjnene. Nej, der var ikke noget at se. "Ja, jeg tror, det er borte," sagde han. Men borte var det ikke. Det var just sådan et af disse glaskorn, der sprang fra spejlet. Troldspejlet, vi husker det nok. Det fæle glas, som gjorde, at alt stort og godt, der afspejlede sig deri, blev småt og hæsligt. Men det onde og slette trådte ordentligt frem, og hver en fejl ved en ting blev straks til at bemærke. Den stakkels Kai, han havde også fået et gran lige i hjertet. Det ville snart blive ligesom en klump is. Nu gjorde det ikke ondt mere, men det var der. "Hvorfor græder du?" spurgte han. "Du ser så styg ud. Jeg fejler jo ikke noget." "Fy," råbte han lige med et. "Den rose der er gnævet af en orm. Og se, den der er jo ganske skæv. Det er i grunden nogle ægle roser. De ligner kasserne, de står i." Og så stødte han med foden hårdt imod kassen og rev de to roser af. "Kai, hvad gør du?" råbte den lille pige. Og da han så hendes forskrækkelse, rev han endnu en rose af og løb så ind af sit vindue bort fra den velsignede lille Gerda. Når hun siden kom ind med billedbogen, sagde han, at den var for pattebørn. Og fortalte bedstemoren historier, kom han altid med et men. Kunne han komme til det, så gik han bagefter hende, satte briller på og talte ligesom hun. Det var ganske akkurat, og så lå folk af ham. Han kunne snart tale og gå efter alle mennesker i hele gaden. Alt, hvad der var aparte hos dem og ikke kønt, det vidste Kai at gøre efter. Og så sagde folk, "Det er bestemt et udmærket hoved, han har, den dreng." Men det var det glas, han havde fået i øjet. Det glas, der sad i hjertet. Derfor var det, han drillede selv, den lille Gerda, som med hele sin sjæl holdt af ham. Hans leje blev nu ganske anderledes end før. De var så forstandige. En vinterdag, som snifnugne fø, kom han med et stort brandglas, holdt sin blå frakkefli ud og lod snifnugne falde på den. "Se nu i glasset, Gerda," sagde han, og hvert snifnug blev meget større og så ud som en prægtig blomst eller en tikantet stjerne. Det var dejligt at se på. "Ser du, hvor kunstigt," sagde Kai. "Det er meget interessantere, end at se på de virkelige blomster. Og der er ikke en eneste fejl ved dem. De er ganske akkurate, når de blot ikke smelter." Lidt efter kom Kai med store handsker og sin slæde på ryggen. Han råbte Gerda lige ind i ørerne. "Jeg har fået lov til at køre på den store plads, hvor de andre leger." Og afsted var han. Derhenne på pladsen bandt tit de kækkeste drenge deres slæde fast ved bondemandens vogn, og så kørte de et godt stykke med. Det gik just lystigt. Som de bedst legede, kom der en stor slæde. Den var ganske hvidmalet, og der sad i den en, indsvøbt i en loddenhvid pels og med loddenhvid hue. Slæden kørte pladsen 2 gange rundt,
og Kai fik Gesvind sin lille slæde bundet fast ved den, og nu kørte han med. Det gik raskere og raskere lige ind i den næste gade. Den, som kørte, drejede hovedet, nikkede så venligt til Kai, det var ligesom om de kendte hinanden. Hver gang Kai ville løsne sin lille slæde, nikkede personen igen. Og så blev Kai siddende. De kørte lige ud af byens port. Da begyndte sneen således at vælte ned, at den lille dreng ikke kunne se en hånd for sig, men han for afsted. Da slap han hurtigt snoren for at komme løs fra den store slæde. Men det hjalp ikke. Hans lille køretøj hang fast, og det gik med vindens fart. Da råbte han ganske højt, men ingen hørte ham, og sneen føg og slæden fløj afsted. Imellem gav den et spring. Det var som om han for over grøfter og gærer. Han var ganske forskrækket. Han ville læse sit fadervor, men han kunne kun huske den store tabel. Snefnukkene blev større og større. Til sidst så de ud som store hvide høns. Med et sprang de til side. Den store slæde holdt, og den person, som kørte i den, rejste sig op. Pelsen og huen var af bare sne. En dame var det. Så høj og rank, så skinnende hvid. Det var snedronningen. Vi er kommet godt frem, sagde hun. Men er det at fryse? Kryb ind i min bjørnepels. Og hun satte ham i slæden hos sig. Slog pelsen om ham. Det var som om han sank i en snedrive. Fryser du endnu? Spurgte hun. Og så kyssede hun ham på panden. Det var koldere end is. Det gik ham lige ind i hans hjerte, der jo dog halvt var en isklump. Det var som om han skulle dø. Men kun et øjeblik, så gjorde det just godt. Han mærkede ikke mere til kulden rundt om. Min slæde! Glem ikke min slæde! Det huskede han først på. Og den blev bundet på en af de hvide høns, og den fløj bagefter med slæden på ryggen. Snedronningen kyssede Kai endnu en gang. Og da havde han glemt lille Gerda og bedstemor og dem alle derhjemme. Nu får du ikke flere kys, sagde hun. For så kyssede jeg dig ihjel. Kai så på hende. Hun var så smuk. Et klogere, dejligere ansigt kunne han ikke tænke sig. Nu synes hun ikke mere af is, som dengang hun sad uden for vinduet og vinkede af ham. For hans øjne var hun fuldkommen. Han følte sig slet ikke bange. Han fortalte hende, at han kunne hovedregning, og det med brøk, landets kvadratmil og hvor mange indvånere. Og hun smilte altid. Da syntes han, det var dog ikke nok, hvad han vidste. Og han så op i det store, store luftrum. Og hun fløj med ham. Fløj højt op på den sorte sky. Og stormen susede og brusede. Det var som sang den gamle viser. De fløj over skove og søer, over have og lande. Nedenunder susede den kolde blæst. Ulvene hylede. Sneen gnistrede. Hen over den fløj de sorte skrigende krager. Men ovenover skinnede månen så stor og klar. Og på den så Kai den lange, lange vinternat. Om dagen sov han ved snedronningens fødder. Tredje historie.
blomsterhaven hos konen, som kunne trolddom. Men hvorledes havde den lille Gerda det, da Kai ikke mere kom? Hvor var han dog? Ingen vidste det. Ingen kunne give besked. Drengene fortalte kun, at de havde set ham binde sin lille slæde til en prægtig stor, der kørte ind i gaden og ud af byens port. Men ingen vidste, hvor han var. Mange tårer flød. Den lille Gerda græd så dybt og længe. Så sagde de, at han var død. Han var sunket i floden, der løb tæt ved byen. Åh, det var ret lange, mørke vinterdage. Nu kom våren med varme og solskin. Kai er død og borte, sagde den lille Gerda. Det tror jeg ikke, sagde solskinnet. Han er død og borte, sagde hun til svalerne. Det tror jeg ikke, svarede de. Og til sidst troede den lille Gerda det ikke heller. Jeg vil tage mine nye røde sko på, sagde hun en morgenstund. Dem Kai aldrig har set. Og så vil jeg gå ned til floden og spørge den ad. Og det var ganske tidligt. Hun kyssede den gamle bedstemor, som sov, tog de røde sko på og gik ganske ene ud af porten til floden. Er det sandt, at du har taget min lille legebror? Jeg vil forære dig min røde sko, der som du vil give mig ham igen. Og bølgerne, synes hun, nikkede så underligt. Da tog hun sine røde sko, det kæreste hun havde, og kastede dem begge to ud i floden. Men de faldt tæt inde ved bredden, og de små bølger bar dem straks i land til hende. Det var ligesom om floden ikke ville tage det kæreste, hun havde, da den jo ikke havde den lille Kai. Men hun troede nu, at hun ikke kastede skoene langt nok ud, og så krøb hun op i en båd, der lå i sivene. Hun gik helt ud i den yderste ende og kastede skoene. Men båden var ikke bundet fast. Og ved den bevægelse, hun gjorde, gled den fra land. Hun mærkede det og skyndte sig for at komme bort, men før hun nåede tilbage, var båden over en alen ude, og nu gled den hurtigere afsted. Da blev den lille Gerda ganske forskrækket og gav sig til at græde, men ingen hørte hende uden gråspurvene, og de kunne ikke bære hende i land, men de fløj langs med bredden og sang, ligesom for at trøste hende. Her er vi, her er vi. Båden drev med strømmen. Den lille Gerda sad ganske stille i de bare strømper. Hendes små røde sko flød bagefter, men de kunne ikke nå båden. Den tog stærkere fart. Smukt var der på begge bredder. Dejlige blomster, gamle træer og skrænter med får og køer, men ikke et menneske at se. Måske bærer floden mig hen til lille Kai, tænkte Gerda. Og så blev hun i bedre humør, rejste sig op og så i mange timer på de smukke grønne bredder. Så kom hun til en stor kirsebærhave, hvor der var et lille hus med underlige røde og blå vinduer, forresten stråtag, og udenfor to træsoldater, som skuldrede for dem, der sejlede forbi. Gerda råbte på dem. Hun troede, de var levende, men de svarede naturligvis ikke. Hun kom dem ganske nær. Floden drev båden lige ind imod land. Gerda råbte endnu højere, og så kom ud af huset en gammel, gammel kone, der støttede sig på en krogkæp. Hun havde en stor solhat på, og den var bemalet med de dejligste blomster. Du lille stakkels barn, sagde den gamle kone. Hvorledes er du der kommet ud på den store, stærke strøm, drevet langt ud i den hvide verden?
Og så gik den gamle kone helt ud i vandet, slog sin krogkæp fast i båden, trak den i land og løftede den lille Gerda ud. Og Gerda var glad ved at komme på det tørre, men dog lidt bange for den fremmede gamle kone. Kom dog og fortæl mig, hvem du er, og hvorledes du kommer her, sagde hun. Og Gerda fortalte hende alting, og den gamle rystede med hovedet og sagde, Og da Gerda havde sagt hende alting, og spurgt, om hun ikke havde set lille Kai, sagde konen, at han var ikke kommet forbi, men han kom nok. Hun skulle bare ikke være bedrøvet, men smage hendes kirsebær. Se hendes blomster. De var smukkere end nogen billedbog. De kunne hver fortælle en hel historie. Så tog hun Gerda ved hånden. De gik ind i det lille hus, og den gamle kone lukkede døren af. Vinduerne sad så højt oppe, og glassene var røde, blå og gule. Dagslyset skinnede så underligt derinde med alle kulører, men på bordet stod de dejligste kirsebær. Og Gerda spiste så mange hun ville, for det turde hun. Og mens hun spiste, kæmmede den gamle kone hendes hår med en guldkam, og håret krøllede og skinnede så dejligt gult rundt om det lille venlige ansigt, der var så rundt og så ud som en rose. Sådan en sød lille pige har jeg rigtig længtes efter, sagde den gamle. Nu skal du se, hvor vi to godt skal komme ud af det. Og alt som hun kæmmede den lille Gerdas hår, glemte Gerda mere og mere sin plejebror Kai. For den gamle kone kunne trolddom. Men en ond trold var hun ikke. Hun trollede bare lidt for sin egen fornøjelse. Og nu ville hun gerne beholde den lille Gerda. Derfor gik hun ud i haven, strakte sin krogkæp ud mod alle rosentræerne, og i hvor dejligt de blomstrede, sank de dog alle ned i den sorte jord, og man kunne ikke se, hvor de havde stået. Den gamle var bange for, at når Gerda så roserne, skulle hun tænke på sine egne, og da huske lille Kai, og så løb sin vej. Nu førte hun Gerda ud i blomsterhaven. Nej, hvor her var en duft og dejlighed. Alle de tænkelige blomster, og det for enhver årstid, stod her i det prægtigste flor. Ingen billedbog kunne være mere broget og smuk. Gerda sprang af glæde og legede til solen gik ned bag de høje kirsebærtræer. Der fik hun en dejlig seng med røde silkedyner. De var stoppet med blå violer, og hun sov og drømte der så dejligt, som nogen dronning på sin bryllupsdag. Næste dag kunne hun lege igen med blomsterne i det varme solskin. Således gik mange dage. Gerda kendte hver blomst, men i hvor mange der var, syntes hun dog, at der manglede en. Men hvilken vidste hun ikke? Der sidder hun en dag og ser på den gamle kones solhat med de malede blomster. Og just den smukkeste der var en rose. Den gamle havde glemt at få den af hatten, da hun fik de andre ned i jorden. Men således er det ikke at have tankerne med sig. Hvad? Sagde Gerda. Jeg har ingen roser. Og sprang ind imellem bedene, søgte og søgte, men der var ingen at finde. Da satte hun sig ned og græd. Men hendes tårer faldt netop der, hvor et rosentræ var sunket. Og da de varme tårer vandede jorden, skød træet med et op, så blomstrende, som da det sank. Og Gerda omfavnede det, kyssede roserne og tænkte på de dejlige roser hjemme, og med dem på den lille Kai. Åh, hvor jeg er blevet sinket, tænkte den lille pige.
Jeg skulle jo finde Kai. Ved I ikke, hvor han er? Spurgte hun roserne. Tror jeg, han er død og borte? Død er han ikke, sagde roserne. Vi har jo været i jorden. Der er alle de døde, men Kai var der ikke. Tak skal I have, sagde den lille Gerda. Og hun gik hen til de andre blomster og så ind i deres kalk og spurgte, ved I ikke, hvor lille Kai er? Men hver blomst stod i solen og drømte sit eget eventyr eller historie. Af dem fik lille Gerda så mange, mange. Men ingen vidste noget om Kai. Og hvad sagde da ildliljen? Hører du trommen? Bum, bum. Der er kun to toner. Altid bum, bum. Hør kvindernes sørgesang. Hør præsternes råb. I sin lange røde kjortel står hindukonen på bålet. Flammerne står op om hende og hendes døde mand. Men hindukonen tænker på den levende her i kredsen. Ham, hvis øjne brænder, heder end flammerne. Ham, hvis øjnes ild når mere hendes hjerte, end de flammer, som snart brænder hendes læme til aske. Kan hjertets flamme dø i bålets flammer? Det forstår jeg slet ikke, sagde den lille Gerda. Det er mit eventyr, sagde ildliljen. Hvad siger Convolvulus? Ude over den snævre fjeldvej hænger en gammel ridderborg. Det tætte eviggrønt vokser op om de gamle røde mure. Blad ved blad, hen om altanen, og der står en dejlig pige. Hun bøjer sig ud over rækværket og ser ned ad vejen. Ingen rose hænger friskere fra grenene end hun. Ingen æbleblomst, når vinden bærer den fra træet, er mere svævende end hun. Hvor rasler den prægtige silkekjortel? Kommer han dog ikke? Er det Kai, du mener? Spurgte den lille Gerda. Jeg taler kun om mit eventyr, min drøm, svarede Convolvulus. Hvad siger den lille sommergæk? Mellem træerne hænger i snore det lange bræt. Det er en gynge. To nydelige småpiger, kjolerne er hvide som sne, lange grønne silkebånd flagrer fra hattene, sidder og gynger. Broren, der er større end de, står op i gyngen. Han har armen om snoren for at holde sig. Til i den ene hånd har han en lille skål, i den anden en kridtpibe. Han blæser sæbebobler. Gyngen går, og boblerne flyver med dejlige vekslende farver. Den sidste hænger endnu ved pibestilken og bøjer sig i vinden. Gyngen går. Den lille sorte hund, let som boblerne, rejser sig på bagbenene og vil med i gyngen. Den flyver. Hunden dumper, bjeffer og er vred. Den gækkes. Boblerne brister. Et gyngende bræt, et springende skumbillede, er min sang. Det kan gerne være, at det er smukt, hvad du fortæller, men du siger det så sørgeligt og nævner slet ikke Kai. Hvad siger hyacinterne? Der var tre dejlige søstre, så gennemsigtige og fine. Den enes kjortel var rød, den andens var blå, den tredjes var ganske hvid. Hånd i hånd dansede de ved den stille sø i det klare måneskin. De var ikke elverpiger, de var menneskebørn. Der duftede så sødt, og pigerne svandt i skoven. Duften blev stærkere. Tre lige kister. I dem lå de dejlige piger.
gled fra skovens tykning hen over søen. Sankt Hans orme fløj skinnende rundt om, som små levende lys. Sover de dansende piger, eller er de døde? Blomsterduften siger, de er lig. Aftenklokken ringer over de døde. Du gør mig ganske bedrøvet, sagde den lille Gerda. Du dufter så stærkt. Jeg må tænke på de døde piger. Ak, er der virkelig lille Kai død? Roserne har været nede i jorden, og de siger nej. Ding, dang, ringede hyacintens klokker. Vi ringer ikke over lille Kai. Ham kender vi ikke. Vi synger kun vor vise. Den eneste, vi kan. Og Gerda gik hen til smørblomsten, der skinnede frem imellem de glinsende grønne blade. Du er en lille klar sol, sagde Gerda. Sig mig, om du ved, hvor jeg skal finde min legebror. Og smørblomsten skinnede så smukt og så på Gerda igen. Hvilken vise kunne vel smørblomsten synge? Den var heller ikke om Kai. I en lille gård skinnede vor herres sol så varmt den første forårsdag. Strålerne gled ned af naboens hvide væg. Tæt ved groede de første gule blomster. Skinnende guld i de varme solstråler. Gamle bedstemor var ude i sin stol. Datterdatteren, den fattige kønne tjenestepige, kom hjem et kort besøg. Hun kyssede bedstemoren. Det var guld. Hjertets guld i det velsignede kys. Guld på munden. Guld i grunden. Guld deroppe i morgenstunden. Se, det er min lille historie, sagde smørblomsten. Min gamle stakkels bedstemor, sukkede Gerda. Ja, hun længes vist efter mig, er bedrøvet for mig, ligesom hun var for lille Kai. Men jeg kommer snart hjem igen, og så bringer jeg Kai med. Det kan ikke hjælpe, jeg spørger blomsterne. De kan kun deres egen vise, de siger mig ikke besked. Og så bandt hun sin lille kjole op, for at hun kunne løbe raskere. Men pinselinjen slog hende over benet, i det hun sprang over den. Der blev hun stående, så på den lange gule blomst og spurgte, ved du måske noget? Og hun bøjede sig lige ned til pinselinjen. Og hvad sagde den? Jeg kan se mig selv. Jeg kan se mig selv, sagde pinselinjen. Åh, hvor jeg lugter. Oppe på det lille kvistkammer, halvt klædt på, står en lille danserinde. Hun står snart på et ben, snart på to. Hun sparker af den hele verden. Hun er bare øjenforblindelse. Hun hælder vand af tepotten ud på et lille stykke tøj, hun holder. Det er snørlivet. Renlighed er en god ting. Den hvide kjole hænger på knæen. Den er også vasket i tepotten og tørret på taget. Den tager hun på. Det safransgule tørklæde om halsen. Så skinner kjolen mere hvid. Benet i vejret. Se, hvor hun knejser på en stilk. Jeg kan se mig selv. Jeg kan se mig selv. Det bryder jeg mig slet ikke om, sagde Gerda. Det er ikke noget at fortælle mig. Og så løb hun til udkanten af haven. Døren var lukket, men hun vrikkede i den rustne krampe, så den gik løs. Og døren sprang op, og så løb den lille Gerda på bare fødder ud i den hvide verden. Hun så tre gange tilbage, men der var ingen, som kom efter hende. Til sidst kunne hun ikke løbe mere og satte sig på en stor sten. Og da hun så sig rundt, var sommeren forbi. Det var sent på efteråret. Det kunne man slet ikke mærke derinde i den dejlige have, hvor der var altid solskin. Og alle årstidens blomster.
Gud, hvor jeg har sinket mig, sagde den lille Gerda. Det er jo blevet efterår. Så tør jeg ikke hvile. Og hun rejste sig for at gå. Åh, hvor hendes små fødder var ømme og trætte. Og rundt om så det koldt og råt ud. De lange pileblade var ganske gule, og tågen dryppede i vand fra dem. Et blad faldt efter et andet. Kun slåentornen stod med frugt, så stram og til at rimpe munden sammen. Åh, hvor det var gråt og tungt i den hvide verden. Fjerde historie. Prins og prinsesse. Gerda måtte igen hvile sig. Der hoppede der på sneen, lige overfor, hvor hun sad, en stor krage. Den havde længe siddet, set på hende og vrikket med hovedet. Nu sagde den, kra, kra, god dag, god dag. Bedre kunne den ikke sige det, men den mente det så godt med den lille pige og spurgte, hvorhen hun gik så alene ude i den hvide verden. Det ord, alene, forstod Gerda meget godt, og følte ret, hvor meget der lå deri. Og så fortalte hun kraven hele sit liv og levned, og spurgte, om den ikke havde set Kai. Og kraven nikkede ganske betænksomt og sagde, det kunne være, det kunne være. Hvad? Tror du? Råbte den lille pige og havde nær klemt kraven ihjel, således kyssede hun den. Fornuftig, fornuftig, sagde kraven. Jeg tror, det kan være den lille Kai, men nu har han vist glemt dig for prinsessen. Bor han hos en prinsesse? Spurgte Gerda. Jeg hører, sagde kraven, men jeg har så svært ved at tale dit sprog. Forstår du kravemål, så skal jeg bedre fortælle. Nej, det har jeg ikke lært, sagde Gerda. Men bedstemor kunne det, og p-mål kunne hun, bare jeg havde lært det. Gør ikke noget, sagde kraven. Jeg skal fortælle så godt jeg kan, men dårligt bliver det alligevel. Og så fortalte den, hvad den vidste. I dette kongerige, hvor vi nu sidder, bor en prinsesse. Der er så uhyre klog, men hun har også læst alle aviser, der er til i verden, og glemt dem igen, så klog er hun. Forleden sidder hun på tronen, og det er ikke så morsomt endda, siger man. Der kommer hun til at nynne en vise. Det var netop den, hvorfor skulle jeg ikke gifte mig? Hør, det er der noget i, siger hun, og så vil hun gifte sig, men hun ville have en mand, der forstod at svare, når man talte til ham. En, der ikke stod og så kun fornem ud, og det er så kedeligt. Nu lod hun alle hofdamerne tromme sammen, og da de hørte, hvad hun ville, blev de så fornøjet. Det kan jeg godt lide, sagde de. Sådan noget tænkte jeg også på forleden. Du kan tro, at det er sandt hvert ord, jeg siger, sagde kraven. Jeg har en tam kæreste, der går frit om på slottet, og hun har fortalt mig alt. Det var naturligvis også en krage, hans kæreste. For krage søger mage, og det er altid en krage. Aviserne kom straks ud med en kant af hjerter og prinsessens navnetræk. Man kunne læse sig til, at det stod enhver ung mand, der så godt ud, frit for at komme op på slottet og tale med prinsessen. Og den, som talte, så at man kunne høre, at han var hjemme der og talte bedst, ham ville prinsessen tage til mand. Ja, ja, sagde kraven. Du kan tro mig, det er så vist, som jeg sidder her. Folk strømmede til, der var trængsel og en løben, men det lykkedes ikke, hverken den første eller anden dag. De kunne alle sammen godt tale, når de var ude på gaden, men når de kom ind af slotsporten, og så garden i sølv, og op ad trapperne lakajerne i guld, og de store oplyste sale, så blev de forbløffet. Og stod de foran tronen, hvor prinsessen sad, så vidste de ikke at sige uden det sidste ord, hun havde sagt, og det brød hun sig ikke om at høre igen.
Det var ligesom om folk derinde havde fået snustobak på maven og var faldet i dvale, indtil de kom ud på gaden igen, ja. Så kunne de snakke. Der stod en række lige fra byens port til slottet. Jeg var selv inde og se det, sagde kraven. De blev både sultne og tørstige, men fra slottet fik de ikke engang så meget som et glas lunkent vand. Vel havde de nogle af de klogeste taget smørbrød med, men de delte det ikke med deres nabo. De tænkte som så, lad ham kun se sulten ud, så tager prinsessen ham ikke. Men Kai, lille Kai, spurgte Gerda, når kom han? Var han mellem de mange? Giv tid, giv tid. Nu er vi lige ved ham. Det var den tredje dag. Der kom der en lille person, uden hest eller vogn, ganske frejdig marcherende lige op til slottet. Hans øjne skinnede som dine. Han havde dejlige lange hår, men de ellers fattige klæder. Det var Kai, jublede Gerda. Åh, så har jeg fundet ham, og hun klappede i hænderne. Han havde en lille ransel på ryggen, sagde kraven. Nej, det var vist hans slæde, sagde Gerda, for med slæden gik han bort. Det kan sagtens være, sagde kraven. Jeg så ikke så nøje til, men det ved jeg af min tamme kæreste, at da han kom ind af slotsporten og så livgarden i sølv og op ad trapperne i lakajerne i guld, blev han ikke det bitterste forknyt. Han nikkede og sagde til dem, det må være kedeligt at stå på trappen. Jeg går heller indenfor. Der skinnede salene med lys. Gehejmeråder og excellencer gik på bare fødder og bar guldfade. Man kunne nok blive højtidlig. Hans støvler knirkede så frygtelig stærkt, men han blev dog ikke bange. Det er ganske vist Kai, sagde Gerda. Jeg ved, han havde nye støvler. Jeg har hørt dem knirke i bedstemors stue. Ja, knirke gjorde de, sagde kraven. Og frægtig gik han lige ind for prinsessen, der sad på en perle, så stor som et rokkehjul. Og alle hofdamerne med deres piger, og pigers piger, og alle kavalererne med deres tjenere, og tjeneres tjenere, der holder dreng, stod opstillet rundt om. Og jo nærmere de stod ved døren, jo stoltere så de ud. Tjenernes tjeners dreng, der altid går i tøfler, er næsten ikke til at se på, så stolt står han i døren. Det må være grueligt, sagde den lille Gerda. Og Kai har dog fået prinsessen. Havde jeg ikke været en krave, så havde jeg taget hende. Og det er uagtet, at jeg er forlovet. Han skal have talt lige så godt, som jeg taler, når jeg taler kravemål. Det har jeg fra min tamme kæreste. Han var frejdig og nydelig. Han var slet ikke kommet for at fri, bare alene kommet for at høre prinsessens klogskab. Og den fandt han god. Og hun fandt ham god igen. Ja, vist, det var Kai, sagde Gerda. Han var så klog, han kunne hovedregningen med brøk. Åh, vil du ikke føre mig ind på slottet? Ja, det er let sagt, sagde kraven. Men hvorledes gør vi? Jeg skal tale derom med min tamme kæreste. Hun kan vel råde os. Ti, det må jeg sige dig. Sådan en lille pige som du får aldrig lov at komme ordentligt ind. Jo, det gør jeg, sagde Gerda. Når Kai hører, jeg er her, kommer han straks ud og henter mig. Vent mig ved stenen der, sagde kraven, vrikket med hovedet og fløj bort. Først da det var mørk aften, kom kraven igen tilbage. Rar, rar, sagde den. Jeg skal hilse dig fra hende mange gange. Og her et lille brød til dig. Det tog hun i køkkenet. Der er brød nok, og du er vist sulten. Det er ikke muligt, at du kan komme ind på slottet. Du har jo bare fødder. Garden i sølv og lakajerne i guld vil ikke tillade det. Men græd ikke. Du skal dog nok komme derop. Min kæreste ved en lille bagtrappe, som fører til sovekammeret. Og hun ved, hvor hun skal tage nøglen. Og de gik ind i haven, i den store allé, hvor det ene blad faldt efter det andet.
Og da på slottet lysene slukkedes, det ene efter det andet, førte kragen lille Gerda hen til en bagdør, der stod på klem. Åh, hvor Gerdas hjerte bankede af angst og længsel. Det var ligesom om, hun skulle gøre noget ondt, og hun ville jo kun have at vide, om det var lille Kai. Jo, det måtte være ham. Hun tænkte så levende på hans kloge øjne, hans lange hår. Hun kunne ordentligt se, hvorledes han smilede, som da de sad hjemme under roserne. Han ville vist blive glad ved at se hende, høre hvilken lang vej hun havde gået for hans skyld, vide hvor bedrøvet de alle hjemme havde været, da han ikke kom igen. Åh, det var en frygt og en glæde. Nu var de på trappen. Der brændte en lille lampe på et skab. Midt på gulvet stod den samme krage og drejede hovedet til alle sider og betragtede Gerda, der nagede, som bedstemor havde lært hende. Min forlovede har talt så smukt om dem, min lille frøken, sagde den tamme krage. Deres vita, som man kalder det, er også meget rørende. Vil du tage lampen, så skal jeg gå foran. Vi går her den lige vej, for der træffer vi ingen. Jeg synes, jeg kommer nogen lige bagefter, sagde Gerda, og det susede forbi hende. Det var ligesom skygger hen ad væggen. Heste med flagrende manker og tynde ben. Jæger, drenge, herrer og damer til hest. Det er kun drømmene, sagde kraven. De kommer og henter i det høje herskabs tanker til jagt. Godt er det. Så kan de bedre betragte dem i sengen. Men lad mig se. Kommer de til ære og værdighed, at de da viser et taknemmeligt hjerte. Det er jo ikke noget at snakke om, sagde kraven fra skoven. Nu kom de ind i den første sal. Den var af rosenrødt atlask med kunstige blomster oppe af væggen. Her susede dem allerede drømmende forbi. Men de for så hurtigt, at Gerda ikke fik set det høje herskab. Den ene sal blev prægtigere end den anden. Jo, man kunne nok blive forbløffet. Og nu var de i sovekammeret. Loftet herinde lignede en stor palme med blade af glas. Kostbart glas. Og midt på gulvet hang i en tyk stilk af guld to senge, der hver så ud som liljer. Den ene var hvid. I den lå prinsessen. Den anden var rød. Og i den var det, at Gerda skulle søge lille Kai. Hun bøjede et af de røde blade til side, og der så hun en brun nakke. Åh, det var Kai. Hun råbte ganske højt hans navn, holdt lampen hen til ham. Drømmene susede til hest ind i stuen igen. Han vågnede, drejede hovedet og... Det var ikke den lille Kai. Prinsen lignede ham kun på nakken, men ung og smuk var han. Og fra den hvide liljeseng tittede prinsessen ud og spurgte, hvad det var. Der græd den lille Gerda og fortalte hele sin historie og alt, hvad kragerne havde gjort for hende. Din lille stakkel, sagde prinsen og prinsessen, og de roste kragerne og sagde, at de var slet ikke vrede på dem, men de skulle dog ikke gøre det oftere. Imidlertid skulle de have en belønning. Vil I flyve frit? Spurgte prinsessen. Eller skal I have fast ansættelse som hofkraver med alt, hvad der falder af i køkkenet? Og begge kraverne nejede og bad om fast ansættelse, for de tænkte på deres alderdom og sagde, det var så godt at have noget for den gamle mand, som de kalder det. Og prinsen stod op af sin seng og lod Gerda sove i den, og mere kunne han ikke gøre. Hun foldede sine små hænder og tænkte, hvor dog mennesker og dyr er gode. Og så lukkede hun sine øjne og sov så velsignet.
Alle drømmene kom igen flyvende ind, og der så de ud som Guds engle. Og de trak en lille slæde, og på den sad Kai og nikkede. Men det hele var kun drømmeri, og derfor var det også borte igen, så snart hun vågnede. Næste dag blev hun klædt på fra top til tå i silke og fløjl. Hun fik tilbud at blive på slottet og have gode dage, men hun bad alene om at få en lille vogn med en hest for og et par små støvler, så ville hun igen køre ud i den hvide verden og finde Kai. Og hun fik både støvler og muffe. Hun blev så nydeligt klædt på, og da hun ville afsted, holdt ved døren en ny karet af purt guld. Prinsen og prinsessens våben lyste fra den som en stjerne. Kusk, tjenere og forridere, for der var også forridere, sad klædt i guldkroner. Prinsen og prinsessen hjalp hende selv i vognen og ønskede hende al lykke. Skovkragen, der nu var blevet gift, fulgte med de første 3 mil. Den sad ved siden af hende, for den kunne ikke tåle at køre baglæns. Den anden krage stod i porten og slog med vingerne. Den fulgte ikke med, til den led af hovedpine, siden den havde fået fast ansættelse og for meget at spise. Indeni var kareten foret med sukkerkringler, og i sædet var frugter og pebernødder. Farvel, farvel, råbte prins og prinsesse, og lille Gerda græd, og kraven græd. Således gik de første mil. Da sagde også kraven farvel, og det var den tungeste afsked. Den fløj op i et træ og slog med sine sorte vinger, så længe den kunne se vognen, der strålede som det klare solskin. Femte historie. Den lille røverpige. De kørte gennem den mørke skov, men kareten skinnede som et blus, der skar røverne i øjnene. Det kunne de ikke tåle. Det er guld! Det er guld! Råbte de, styrtede frem, tog fat i hestene, slog de små jockeyer, kusken og tjenerne ihjel og trak nu den lille Gerda ud af vognen. Hun er fed, hun er nydelig, hun er fedet med nødekerne, sagde den gamle røverkælling, der havde langt stridt skæg og øjenbryn, der hang nede over øjnene. Det er så godt som et lille fedelam. Nå, hvor skal hun smage? Og så trak hun sin blanke kniv ud, og den skinnede så, det var grueligt. Au, sagde kællingen lige i det samme. Hun blev bidt i øret af sin egen lille datter, der hang på hendes ryg og var så vild og uforn, så det var en dyst. Din lille unge, sagde moren, og fik ikke tid til at slagte Gerda. Hun skal lege med mig, sagde den lille røverpige. Hun skal give mig sin muffe, sin smukke kjole, sove hos mig i min seng. Og så bed hun igen, så røverkællingen sprang i vejret og drejede sig rundt, og alle røverne lo og sagde, se hvor hun danser med sin unge. Jeg vil ind i kareten, sagde den lille røverpige, og hun måtte og ville have sin vilje, for hun var så forkælet og så stiv. Hun og Gerda sad ind i den, og så kørte de over stup og tjørn, dybere ind i skoven. Den lille røverpige var så stor som Gerda, men stærkere, mere bredskuldret og mørk i huden. Øjnene var ganske sorte. De så næsten bedrøvede ud. Hun tog den lille Gerda om livet og sagde, de skal ikke slagte dig, så længe jeg ikke bliver vred på dig. Du er sagtens en prinsesse. Nej, sagde lille Gerda, og fortalte hende alt, hvad hun havde oplevet, og hvor meget hun holdt af lille Kai. Røverpigen så ganske alvorligt på hende, nikkede lidt med hovedet og sagde, de skal ikke slagte dig, selvom jeg end også bliver vred på dig. Så skal jeg nok selv gøre det. Og så tørrede hun Gerdas øjne og puttede så begge sine hænder ind i den smukke muffe, der var så blød og varm.
Nu holdt karetten stille. De var midt inde i gården af et røverslot. Det var revnet fra øverst til nederst. Ravne og krager fløj ud af de åbne huller, og de store bulbidere, der hver så ud til at kunne sluge et menneske, sprang højt i vejret, men de gøede ikke, for det var forbudt. I den store gamle sogede sal brændte midt på stengulvet en stor ild. Røgen trak hen under loftet og måtte selv se at finde ud. En stor bryggerkedel kogte med suppe, og både hare og kaniner ventes på spyd. Du skal sove i nat med mig, her, hos alle mine smådyr, sagde røverpigen. De fik at spise og drikke, og gik så hen i et hjørne, hvor der lå halm og tæpper. Ovenover sad på lægter og pinde næsten 100 duer, der alle syntes at sove, men drejede sig dog lidt, da småpigerne kom. Det er alle sammen mine, sagde den lille røverpige, og greb rask fat i en af de nærmeste, holdt den ved benene og rystede den, så at den slog med vingerne. Kys den, råbte hun, og baskede Gerda med den i ansigtet. Der sidder skovkanaljerne, blev hun ved og viste bag en mængde trammer, der var slået for et hul i muren højt oppe. Det er skovkanaljer, de to. De flyver straks væk, har man dem ikke rigtig låset. Og her står min gamle kæreste B, og hun trak ved hornet et rensdyr, der havde en blank kobberring om halsen og var bundet. Ham må vi også godt i klemme, ellers springer han fra os. Hver evig aften kiler jeg ham på halsen med min skarpe kniv, det er han så bange for. Og den lille pige trak en lang kniv ud af en sprække i muren og lod den glide over rensdyrets hals. Det stakkels dyr slog ud med benene, og røverbien lå og trak så Gerda med ned i sengen. Vil du have kniven med, når du skal sove? Spurgte Gerda og så lidt bange til den. Jeg sover altid med kniv, sagde den lille røverpige. Man ved aldrig, hvad der kan komme. Men fortæl mig nu igen, hvad du har fortalt mig før om lille Kai, og hvorfor du er gået ud i den hvide verden. Og Gerda fortalte forfra, og skovduerne kurrede deroppe i buret. De andre duer sov. Den lille røverpige lagde sine arme om Gerdas hals, holdt kniven i den anden hånd og sov, så man kunne høre det. Men Gerda kunne slet ikke lukke sine øjne. Hun vidste ikke, om hun skulle leve eller dø. Røverne sad rundt om ilden, sang og drak, og røverkællingen slog koldbøtter. Uff, det var ganske grueligt for den lille pige at se på. Da sagde skovduerne, kur, kur, vi har set den lille Kai. En hvid høne bar hans slæde. Han sad i snedronningens vogn, der for lavt hen over skoven, da vi lå i rede. Hun blæste på os unger, og alle døde de uden vi to. Kur og kur. Hvad siger I deroppe? Råbte Gerda. Hvor rejste snedronningen hen? Ved I noget derom? Hun rejste sagtens til Lapland, for der er altid sne og is. Spørg bare rensdyret, som står bundet i strikken. Der er is og sne. Der er velsignet og godt, sagde rensdyret. Der springer man frit om i de store, skinnende dale. Der har snedronningen sit sommertelt. Men hendes faste slot er op på Nordpolen, på den ø, som hedder Spitsbjerg. Åh, Kai, lille Kai, sukkede Gerda. Nu skal du ligge stille, sagde røverpigen, ellers får du kniven op i maven. Om morgenen fortalte Gerda hende alt, hvad skovduerne havde sagt, og den lille røverpige så ganske alvorlig ud, men nikkede med hovedet og sagde, det er det samme. Ved du, hvor Lapland er? Spurgte hun rensdyret. Hvem skulle bedre vide det end jeg? Sagde dyret, og øjnene spillede i hovedet på det. Der er jeg født og båret. Der har jeg sprunget på snemarken. Hør, sagde røverpigen til Gerda,
Du ser, at alt vores mandfolk er borte, men mutter er her endnu, og hun bliver. Men op ad morgenstunden drikker hun af den store flaske og tager sig så en lille lur ovenpå. Så skal jeg gøre noget for dig. Nu sprang hun ud af sengen, for hen om halsen på moderen, trak hende i mundskægget og sagde, min egen søde gedebuk, godmorgen. Og moren knipsede ind under næsen, så den blev rød og blå, men det var alt sammen af bare kærlighed. Da så moren havde drukket af sin flaske og fik sig en lille lur, gik røverpigen hen til rensdyret og sagde, jeg kunne have besynderlig lyst til at kile dig mange gange med den skarpe kniv, for så er du så morsom. Men det er det samme. Jeg vil løsne din snor og hjælpe dig udenfor, at du kan løbe til Lapland. Men du skal tage benene med dig og bringe mig denne lille pige til Snedronningens slot, hvor hendes legebror er. Du har hørt nok, hvad hun fortalte, til hun snakkede højt nok, og du lurer. Rensdyret sprang højt af glæde. Røverpigen løftede lille Gerda op og havde den forsigtighed at binde hende fast. Ja, end også at give hende en lille pude at sidde på. Det er det samme, sagde hun. Der har du dine lodne støvler, for det bliver koldt. Men muffen beholder jeg. Den er for nydelig. Alligevel skal du ikke fryse. Her har du min mors store bælvanter. De når dig lige op til albuerne. Stik i. Nu ser du ud på hænderne ligesom min ækle mor. Og Gerda græd af glæde. Jeg kan ikke lide, at du tviner, sagde den lille røverpige. Nu skal du just se fornøjet ud, og her har du to brød og en skinke, så kan du ikke sulte. Begge dele blev bundet bag på rensdyret. Den lille røverpige åbnede døren, lukkede alle de store hunde ind, og så skar hun strikken over med sin kniv og sagde til rensdyret, løb så, men pas vel på den lille pige. Og Gerda strakte hænderne med de store bælvanter ud mod røverpigen og sagde farvel. Og så fløj rensdyret afsted over buske og stubbe gennem den store skov, over moser og stepper, alt hvad det kunne. Ulvene hylede og ravnene skreg. Fut, fut, sagde det på himlen. Det var ligesom om den lyste rødt. Det er mine gamle nordlys, sagde rensdyret. Se, hvor de lyser. Og så løb det endnu mere afsted. Nat og dag. Brødene blev spist, skinken med, og så var de i Lapland. Sjette historie. Lappekonen og finekonen. De holdt stille ved et lille hus. Det var så ynkeligt. Taget gik ned til jorden, og døren var så lav, at familien måtte krybe på maven, når den ville ud eller ind. Her var ingen hjemme, uden en gammel lappekone, der stod og stegte fisk ved en trænlampe. Og rensdyret fortalte hele Gerdas historie, men først sin egen, for det syntes den var meget vigtigere. Og Gerda var så forkommen af kulde, at hun ikke kunne tale. Ak, I arme stakler, sagde lappekonen. Der har I langt endnu at løbe. I må afsted over 100 mil ind i Finnmarken, for der ligger snedronningen på landet og brænder blålys hver evig en aften. Jeg skal skrive et par ord på en tør klipfisk. Papir har jeg ikke. Den skal jeg give eder med til finekonen deroppe. Hun kan give eder bedre besked end jeg. Og da nu Gerda var blevet varmet og havde fået spise og drikke, skrev lappekonen et par ord på en tør klipfisk, bad Gerda passe vel på den, bandt hende igen fast på rensdyret, og det sprang afsted. Fut, fut, sagde det op i luften. Hele natten brændte de dejligste blå nordlys. Og så kom de til Finnmarken og bankede på finnekonens skorsten, for hun havde ikke engang dør. Der var en hede derinde, så finnekonen selv gik næsten ganske nøgen. Lille var hun,
og ganske grumset. Hun løsnede straks klæderne på lille Gerda, tog bælvanderne og støvlerne af, for ellers havde hun fået det for hedt. Lagde rensdyret et stykke is på hovedet og læste så, hvad der stod skrevet på klipfisken. Hun læste det 3 gange, og så kunne hun det udenad og puttede fisken i madgryden, for den kunne jo godt spises, og hun spildte aldrig noget. Nu fortalte rensdyret først sin historie, så den lille Gerdas. Og findekonen plirrede med de kloge øjne, men sagde ikke noget. Du er så klog, sagde rensdyret. Jeg ved, du kan binde alle verdens vinde i en sytråd. Når skipperen løser den ene knude, får han god vind. Løser han den anden, der blæser det skrabt. Og løser han den tredje og fjerde, der stormer det, så skoven falder om. Vil du ikke give den lille pige en drik, så hun kan få 12 mands styrke og overvinde snedronningen? 12 mands styrke, sagde findekonen. Jo, det vil godt forslå. Og så gik hun hen på en hylde, tog et stort sammenrullet skind frem, og det rullede hun op. Der var skrevet underlige bogstaver derpå, og findekonen læste, så vandet havlede ned af hendes pande. Men rensdyret bad igen så meget for den lille Gerda, og Gerda så med så bedende øjne, fuld af tårer, på findekonen, at denne begyndte igen at plire med sine og trak rensdyret hen i en krog, hvor hun viskede til det, mens det fik frisk is på hovedet. Den lille Kaj er rigtig nok hos snedronningen og finder alt derefter sin lyst og tanke og tror, det er den bedste del af verden. Men det kommer af, at han har fået en glasblind i hjertet og et lille glaskorn i øjet. De må først ud, ellers bliver han aldrig til menneske, og snedronningen vil beholde magten over ham. Men kan du ikke give den lille Gerda noget ind, så hun kan få magt over det hele? Jeg kan ikke give noget større magt, end hun allerede har. Ser du ikke, hvor stor den er? Ser du ikke, hvor mennesker og dyr må tjene hende? Hvorledes hun på bare ben er kommet så vel frem i verden? Hun må ikke af os vide sin magt. Den sidder i hendes hjerte. Den sidder i, hun er et sødt, uskyldigt barn. Kan hun ikke selv komme ind til snedronningen og få glasset ud af lille Kaj, så kan vi ikke hjælpe. 2 mil herfra begynder snedronningens have. Derhen kan du bære den lille pige. Sæt hende af ved den store busk, der står med røde bær i sneen. Hold ikke lang fad og sladder, og skynd dig her tilbage. Og så løftede findekonen den lille Gerda op på rensdyret, der løb alt, hvad det kunne. Åh, jeg fik ikke mine støvler. Jeg fik ikke min bælvanter, råbte den lille Gerda. Det mærkede hun i den svigende kulde. Men rensdyret turde ikke stanse. Det løb, til det kom til den store busk med de røde bær. Der satte det Gerda af, kyssede hende på munden, og der løb store, blanke tårer ned over dyrets kinder. Og så løb det, alt hvad det kunne, igen tilbage. Der stod den stakkels Gerda, uden sko, uden handsker, midt i det frygtelige, iskolde Finnmarken. Hun løb fremad, så stærkt hun kunne. Der kom der et helt regiment snefnug, men de faldt ikke ned fra himlen. Den var ganske klar og skinnede af nordlys. Snefnugene løb lige hen ad jorden, og jo nærmere de kom, det større blev de. Gerda huskede nok, hvor store og kunstige de havde set ud, dengang hun så snefnugene gennem brandglasset. Men her var de rigt nok anderledes store og frygtelige. De var levende. De var snedronningens forposter.
De havde de underligste skikkelser. Nogle så ud som fæle store pindsvin. Andre som hele knuder af slanger, der stak hovederne frem. Og andre som små tykke bjørne, på hvem hårene struttede. Alle skinnende hvide. Alle var de levende snefnug. Der bad den lille Gerda sit fadervor, og kulden var så stærk, at hun kunne se sin egen ånde. Som en hel røg stod den hen ud af munden. Ånden blev tættere og tættere, og den formede sig til små klare engle, der voksede mere og mere, når de rørte ved jorden. Og alle havde de hjelm på hovedet, og spyd og skjold i hænderne. De blev flere og flere, og da Gerda havde endt sit fadervor, var der en hel legion om hende. De huggede med deres spyd på de gruelige snefnug, så de sprang i 100 stykker, og den lille Gerda gik ganske sikker og frejdig frem. Englene klappede hende på fødderne og på hænderne, og så følte hun mindre, hvor koldt det var, og gik rask frem mod snedronningens slot. Men nu skal vi først se, hvorledes Kai har det. Han tænkte rigtig nok ikke på lille Gerda, og allermindst, at hun stod uden for slottet. Syvende historie. Hvad der skete i snedronningens slot, og hvad der siden skete. Slottets vægge var af den fygende sne, og vinduer og døre var de skærende vine. Der var over 100 sale, alt ligesom sneen fø. Den største strakte sig mange mil. Alle belyste af de stærke nordlys. Og de var så store, så tomme, så isnende kolde og så skinnende. Aldrig kom her lystighed. Ikke engang så meget som et lille bjørnebal, hvor stormene kunne blæse op, og isbjørnene gå på bagben og have fine manerer. Aldrig et lille spilleselskab med munddask og slå på lappen. Aldrig en lille smule kaffekommers af de hvide rævefrøkner. Tomt, stort og koldt var det i snedronningens sale. Nordlysene blussede så nøjagtigt, at man kunne tælle sig til, når de var på det højeste, og når de var på det laveste. Midt derinde i den tomme, uendelige snesal, var der en frossen sø. Den var revnet i 1000 stykker, men hvert stykke var så akkurat lige det andet, at det var et helt kunststykke. Og midt på den sad snedronningen, når hun var hjemme. Og så sagde hun, at hun sad i forstandens spejl, og at det var det eneste og bedste i denne verden. Lille Kai var ganske blå af kulde, ja næsten sort. Men han mærkede det dog ikke, for hun havde jo kysset kuldegyset af ham, og hans hjerte var så godt som en isklump. Han gik og slæbte på nogle skarpe, flade isstykker, som han lagde på alle mulige måder, for han ville have noget ud deraf. Det var ligesom når vi andre har små træplader og lægger disse i figurer, der kaldes det kinesiske spil. Kai gik også og lagde figurer, de allerkunstigste. Det var forstands isspillet. For hans øjne var figurerne ganske udmærket og af den allerhøjeste vigtighed. Det gjorde det glaskorn, der sad ham i øjet. Han lagde hele figurer, der var skrevet et ord, men aldrig kunne han finde på at lægge det ord, han just ville. Det ord, evigheden. Og snedronning havde sagt, kan du udfinde mig den figur, så skal du være din egen herre,
og jeg forærer dig hele verden og et par nye skøjter. Men han kunne ikke. Nu suser jeg bort til de varme lande, sagde snedronningen. Jeg vil hen og kigge ned i de sorte gryder. Det var de ildsprudende bjerge, Etna og Vesu, som man kalder dem. Jeg skal vide dem lidt. Det hører til. Det gør godt oven på citroner og vindruer. Og så fløj snedronningen. Og Kai sad ganske ene i den mange mil store tomme issal. Og så på isstykkerne og tænkte og tænkte, så det knagede i ham. Ganske stiv og stille sad han. Man skulle tro, at han var frosset ihjel. Der var det, at den lille Gerda trådte ind i slottet, gennem den store port, der var skærende vinde. Men hun læste en aftenbøn, og der lagde vinden sig, som de ville sove. Og hun trådte ind i de store, tomme, kolde sale. Der så hun Kai. Hun kendte ham. Hun fløj ham om halsen, holdt ham så fast og råbte, Kai, lille søde Kai, så har jeg da fundet dig. Men han sad ganske stille, stiv og kold. Der græd den lille Gerda hede tårer. De faldt på hans bryst. De trængte ind i hans hjerte. De optød isklumpen og fortærede den lille spejlstump derinde. Han så på hende, og hun sang salmen. Roserne vokse i dale, der får vi barn Jesus i tale. Der brast Kai i gråd. Han græd, så spejlkornet trillede ud af øjnene. Han kendte hende og jublede. Gerda, søde lille Gerda, hvor har du dog været så længe? Og hvor har jeg været? Han så rundt om sig. Hvor er her koldt? Hvor er her tomt og stort? Og han holdt sig fast til Gerda, og hun lå og græd af glæde. Det var så velsignet, at selv isstykkerne dansede af glæde rundt om, og da de var trætte og lagde sig, lå de netop i de bogstaver, som snedronningen havde sagt, han skulle udfinde. Så var han sin egen herre, og hun ville give ham den hele verden og et par nye skøjter. Og Gerda kyssede hans kinder, og de blev blomstrende. Hun kyssede hans øjne, og de lyste som hendes. Hun kyssede hans hænder og fødder, og han var sund og rask. Snedronningen måtte gerne komme hjem. Hans fribrev stod skrevet der med skinnende i stykker. Og de tog hinanden i hænderne og vandrede ud af det store slot. De talte om bedstemor og om roserne op på taget, og hvor de gik, lå vindene ganske stille, og solen brød frem. Og da de nåede busken med de røde bær, stod rensdyret der og ventede. Det havde en anden ung ren med, hvis yver var fyldt, og den gav de små sin varme mælk og kyssede dem på munden. Så bar de Kai og Gerda først til findekonen, hvor de varmede sig op i hendes hede stue og fik besked om hjemrejsen. Så til lappekonen, der havde syet dem nye klæder og gjort sin slæde i stand. Og rensdyret og den unge ren sprang ved siden og fulgte med lige til landets grænse. Der tittede det første grønne frem. Der tog de afsked med rensdyret og med lappekonen. Farvel, sagde de alle sammen. Og de første små fugle begyndte at kvidre. Skoven havde grønne knopper, og ud fra den kom ridende på en prægtig hest,
som Gerda kendte. Den havde været spændt for guldkaretten. En ung pige med en skinnende rød hue på hovedet og pistoler foran sig. Det var den lille røverpige, som var ked af at være hjemme og ville nu først nordpå og siden af en anden kant, der som hun ikke blev fornået. Hun kendte straks Gerda, og Gerda kendte hende. Det var en glæde. Du er en rar fyr til at traske om, sagde hun til lille Kai. Jeg gav vide, om du fortjener, man løber til verdens ende for din skyld. Men Gerda klappede hende på kinden og spurgte om prins og prinsesse. De rejste fremmede lande, sagde røverpigen. Men kraven? Spurgte den lille Gerda. Ja, kraven er død, svarede hun. Den tamme kæreste er blevet enke og går med en stum sort uldgarn om benet. Hun klager sig ynkeligt og vrøvl af det hele. Men fortæl mig nu, hvorledes er det gået dig, og hvorledes fik du fat på ham? Og Gerda og Kai fortalte begge to. Og snip, snap, snure, basselure, sagde røverpigen, tog dem begge to i hænderne og lovede, at hvis hun engang kom igennem deres by, så ville hun komme op og besøge dem. Og så red hun ud i den hvide verden. Men Kai og Gerda gik hånd i hånd. Og som de gik, var det et dejligt forår med blomster og grønt. Kirkeklokkerne ringede, og de kendte de høje tårn, den store by. Det var i den, de boede, og de gik ind i den og hen til bedstemors dør og op ad trappen, ind i stuen, hvor alt stod på samme sted som før, og uret sagde dik, dik, og viseren drejede. Men i det, de gik igennem døren, mærkede de, at de var blevet voksne mennesker. Roserne fra tagranden blomstrede ind af de åbne vinduer, og der stod de små børnestole, og Kai og Gerda satte sig på hver sin og holdt hinanden i hænderne. De havde glemt, som en tung drøm, den kolde, tomme herlighed hos snedronningen. Bedstemor sad i Guds klare solskin og læste højt af Bibelen. Uden at I bliver som børn, kommer I ikke i Guds rige. Og Kai og Gerda så hinanden ind i øjnene, og de forstod på en gang den gamle salme. Roserne vokse i dale, der får vi barn Jesus i tale. Der sad de begge to, voksne og dog børn. Børn i hjertet. Og det var sommer. Den varme, velsignede sommer.